Hej med jer. Vejret er fantastisk i dag. Det er sidste weekend, inden maj måned kommer. Og i maj måned er der et readathon, et månedslangt readathon, der hedder Asian Readathon. Det er With Cindy, eller Cindy fra With Cindy, der hoster det, og det har hun gjort, jeg tror det er 4 år eller sådan noget. Jeg har ikke været med før, men på en måde kan jeg virkelig, virkelig godt lide det her koncept med, at at have en hel måned til en readathon. Der er 5 prompts, de er alle sammen inspireret af en film, som jeg har glemt, hvad hedder. Så hvis I vil vide det, og hvordan promptsene hænger sammen med den her film, så må I se Cindy's video. Jeg linker den selvfølgelig ned i beskrivelsen, så I kan gå ind og se den. Og jeg håber, at nogle af jer vil være med. Jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Jeg ved ikke, om der foregår noget på Instagram eller noget i løbet af måneden. Jeg er faktisk relativt blank. Jeg har bare set den der ene video og tænkt, det vil jeg gerne. Det vil jeg faktisk gerne være med til. Der er 5 prompts, som sagt, og så er der et benspænd. Og benspændet er, at de 5 bøger, man læser, skal... det siger sig selv, at de skal alle sammen enten være skrevet af en asiatisk forfatter, eller have en asiatisk hovedperson, eller begge dele selvfølgelig. Men benspændet er, at det skal være forskellige asiatiske etniciteter for hver prompt. Jeg må indrømme, at hun har lavet sådan en liste, man kan gå ind og se på, og jeg har bare sagt forskellige lande. Jeg har 4 bøger af asiatiske forfattere stående i min TBR. Hylde og jord. Og den vil jeg selvfølgelig rigtig gerne have læst. Og den første prompt, som er den letteste prompt, har jeg simpelthen givet mig selv lidt råderum. Fordi at jeg har de her 2 bøger. Salman Rushdie's Sejrens By. Ja. Og Pretty Tanya's Vi de Unge. De foregår begge 2 i Indien, det er begge 2 indiske forfattere, og de er altså faktisk begge 2 en lille smule tykke. Især den her vidige unge er relativt tyk. Næsten 400 sider. Og det gør, at jeg er en lille smule i tvivl, om jeg kommer til de her. Salman Rushdies Sejrens By har jeg faktisk også været i gang med at læse, og har DNF'et. Ikke DNF'et sådan, så jeg ikke vil læse den igen, men for lige nu, fordi at jeg har lidt svært ved at koncentrere mig, og Salman Rushdie, han skriver magisk realisme, han skriver meget fortællende, men der er meget lang afstand fra læseren til personerne i bogen, så det er næsten som at få fortalt et eventyr, sådan en stort episk eventyr, eller sådan et eller andet. Så man skal have hovedet til at kunne læse i høj grad, fordi det er et rigtig lækkert og smukt sprog. Og så fordi, at historierne bliver interessante, fordi de er så finurlige og sådan noget. Jeg kom næsten 100 sider ind i den faktisk, da jeg så besluttede mig for, at det er faktisk synd for den, jeg læser den i. Fordi jeg endte med at læse den i små bidder og læse alt muligt andet samtidig og sådan noget. Fordi han skriver ikke let. Han skriver også meget lange sætninger og meget sådan... jeg synes, han skriver enormt smukt, og jeg synes, det var den bog, jeg har læst af ham, Fortryllersken fra Firenze. Og egentlig også det, jeg læste her, at det var rigtig rart at læse, men det er også svært at læse, så det skal være på et tidspunkt, hvor man har hovedet skruet ordentligt på. Og det er tiden at vise, om jeg får det, så vil jeg læse denne her, ellers vil jeg prøve at læse den her, hvis jeg synes, jeg har tid til det. Men jeg tror faktisk, jeg læser de bøger, jeg har til de andre prompts først, fordi at de er kortere og mere lette at gå til, og så kan jeg se, hvor meget tid jeg har tilbage af mig i måned til at læse en prompt 1-bogen, fordi det er også den, hvor at jeg lettere vil kunne gå ud og finde en anden. Jeg vil fx gerne læse Membraner af en taiwanesisk forfatter, jeg ikke kan huske, og det er også den, der hedder Minor Details af en palæstinensisk forfatter. Det er begge 2 nogle, jeg sådan har, som er kortere end de her, og som er sådan lidt i min baghoved, som nogen, jeg kunne tage til prompt 1. Men som udgangspunkt, så håber jeg, for at være helt ærlig, som udgangspunkt håber jeg, at jeg har tid til at læse denne her, fordi at det er en, jeg fik i min adventskalender fra Rebel with the Cause, og jeg ved ingenting om den, så der er ikke noget i den, der er ikke noget ved forsiden, der er ikke noget ved bagsideteksten, den handler om sådan en gruppe unge mennesker. Penge, magt, korruption og begær, ufattelig rigdom, ubeskrivelige lidelser,
en splittet familie. Altså det er sådan, den starter. Og der er ikke noget, der sådan helt vildt trækker mig til at læse den. Så derfor så ville det være meget godt at læse den i forbindelse med for eksempel en readathon. Så der er lidt et projekt i det. Og det kan jo være, at den er fantastisk. Jeg har kun lide de bøger. Faktisk alle de bøger, jeg har læst fra Rebel Red Cross, har fået minimum 3 stjerner. Så der har ikke været noget, jeg har sådan ikke kunne lide som sådan. Det var meget langt. Men altså, en asiatisk forfatter er bog nummer 1. Nummer 2 bog, eller nummer 2 prompt, er, at man skal læse en bog, der føles tidsløs. Og jeg ved ikke, om den her gør, men den har i hvert fald tiden i titlen. Den hedder 10 minutter og 38 sekunder i denne sære verden af Elif Shafak. Og den har jeg gerne vil læse, den udkom for mange år siden. Jeg synes for det første, det er en ret flot bog. Og så handler den om en kvinde, der bliver overfaldet og smidt i en dumpster. Og så tror jeg nok, hun ligger der i de sidste 10 minutter og 38 sekunder af sit liv og tænker tilbage på, hvordan hun endte der. Den foregår i Teheran og er altså mit tyrkiske indslag i den her readathon. Så står der, eller tredje prompt er, at man skal læse en underrated bog. Altså en bog, der ikke får den hype, den fortjener. Og det er rigtig svært at vide, om en bog er underrated, før man faktisk har læst den. Men en bog, jeg i hvert fald ikke har hørt nogen særlige snakke om, og som jeg faldt lidt over en eller anden dag, jeg sad og scrollede på Saxo, faldt lidt tilfældigt over, er af japanske To Enjo. Sådan her staves det. Og den hedder Harlequin Butterfly, og den handler om en succesrig entreprenør, der gerne vil opspore en forfatter, der på mystisk vis kan skrive på mange forskellige sprog, alt efter hvad han har brug for. Der var bare nogle ting med denne her, der mindede mig enormt meget om den bog, der hedder S, hvor der også er en forfatter, der kan skrive på mange forskellige sprog, og som er meget elusive, og det er ham her også. Og det er altså en lille fin, tynd bog, jeg håber, at jeg glæder mig rigtig meget til. Jeg købte den meget på, fordi jeg synes, titlen og forsiden var meget fed, og det var så derfor, jeg kiggede på, og da jeg så hørte, hvad den handlede om, så var det bare sådan, den er nødt til her. Så det er min underrated book, håber jeg, og altså underrated, fordi jeg håber, det er en virkelig god bog, og jeg har ikke hørt folk snakke om. De to sidste, dem har jeg ikke på mig lige nu. Det var i går, jeg besluttede mig for at lave det her readathon. Prompt nummer 4 er, at man skal læse en debut. Og Cindy siger selv, at man kan sådan tolke tingene lidt, som man vil. Men det her, det er faktisk Marian Satrapis debut, Persepolis. Det hedder The Complete Persepolis. Det er sådan set, jeg tror, det er 3 graphic novels, der er slået sammen. Og jeg håber lidt, at jeg på biblioteket kan få den samlede version, og ellers så den første i serien. Og den handler om, altså det er en memoir, graphic novel, der fortæller om hendes opvækst i Iran. Jeg tror i de senere i historien, altså ikke i bind 1, men i en senere historie, der tror jeg nok, de flygter til Tyskland måske. Men jeg er faktisk lidt i tvivl. Men den er meget, meget talt om, og meget, meget rost, og skulle være en helt fantastisk graphic novel. Så den har jeg høje forventninger til. Jeg håber virkelig, at den bliver god. Og jeg tænker, det måske faktisk vil være meget godt for mig, fordi at mit hoved har lidt svært ved at koncentrere mig om at sidde og læse. Så tænker jeg faktisk måske, at det grafiske vil være rigtig sundt for mig lige nu. Så det næste, jeg skal, når jeg er færdig med at optage den her, det er, at jeg skal ind og bestille den på mit bibliotek, sådan så jeg kan snart komme i gang med den, fordi det tror jeg faktisk vil være rigtig godt for mig at læse. Og den sidste femte prompt, det er, at man skal læse en bog, der har et eller andet element, som man godt kunne tænke sig i sit næste liv. Og den var bare svær. Jeg synes virkelig, virkelig, virkelig noget svær. Cindy har lavet en challenge, hvis man er på Storygraph, så er der de her challenges, man kan lave, og der har hun lavet den her, readathon som en challenge. Og der var jeg simpelthen inde og se, hvad har andre folk puttet på. Der var 203 bøger eller sådan noget, som folk har taget, altså sagt, den vil jeg læse til den her prompt. Og det er noget af styrken ved de her challenges inde på Storygraph, det er, at man kan få inspiration. Så i den sad jeg og scrollede igennem, og så faldt jeg over en, der hed Happy Stories Mostly.
som er af en indonesisk forfatter, der hedder Norman Erickson Pasaribu. Sorry for the mispronunciation. Og så tænkte jeg, det er jo faktisk det, i virkeligheden, man gerne vil have i livet, er det ikke? At det er happy stories, mostly, fordi vi er også nødt til at være en lille smule realistiske. Og livet er jo ikke happy stories hele vejen. Men hvis det kan være mostly happy stories, så vil jeg være rigtig, rigtig godt tilfreds i mit næste liv. Så den, der jeg læste, det er en novellesamling med 12 noveller i. Jeg mener, de foregår i Indonesien. Der er en del af dem, der er queer. Pasaribu her er indonesisk digter, så jeg er en lille smule nervøs for, at sproget bliver for blomstrende til mig, men jeg synes, at beskrivelsen af den her novellesamling lød rigtig, rigtig spændende. Blandt andet så er der noget interconnection. Altså, der er en, jeg kan ikke huske, om det lige var et eksempel, men lad os sige, der er en, der læser en bog i det ene, og glemmer den på toget, så er der måske en anden novelle, en der finder den bog i toget. Jeg tror, det er sådan en ting, den dur. Og så noget elsker jeg simpelthen i novellesamlinger, når der er denne her et eller andet. Man kan mærke, at det foregår i et fælles rum og i et fælles univers, og at de nogle gange lige titter lidt ind hos hinanden. Sådan noget elsker jeg. Så den glæder jeg mig meget til. Den vil jeg bestille på Saxo, sandsynligvis. Jeg tænker ikke, at jeg kan få den ned i min lokale boghandel, fordi at det er jo ikke nok. Jeg har i hvert fald ikke hørt om den før. Så den vil jeg bestille online, og så vil jeg vente et par dage, fordi det er ikke helt den 1. maj nu, og så vil jeg gå i gang med at læse. Jeg tror, den første, jeg vil læse, er den her, for den er jeg meget, meget spændt på, om den er fantastisk, som jeg håber, den er. Jeg håber virkelig, altså den har jeg store forventninger til, så jeg kan næsten kun blive skuffet, men men det var det, jeg ville sige i den her video. Jeg håber, den udkommer lige omkring den første. Jeg tror, at når I ser det her, så er det den første i morgen. Og jeg håber, at nogle af jer vil have inspireret og læse med i sådan en asiatisk readathon. Se, hvad I har i regionen, eller hvad I har på det lokale bibliotek, og se, om I kan opfylde nogle af de her prompts. Det kunne være rigtig, rigtig sjovt. Hvis I gør det, så må I meget gerne skrive, hvilke bøger I læser til hvilke prompts nede i kommentarfeltet. Og jeg vender selvfølgelig tilbage med en, hvordan gik det, når maj måned er slut. Og indtil vi ses igen i næste video, så må I have rigtig god læselyst.